Det er flot, det der, Sara. Det er så flot, det der. Ej. Ah, det er lige før. Du skal lige have den op over. Så prøv med den ene hånd. Ja, lidt mere. Prøv at hiv i den. Træk nedad. Sådan. Ja, sådan der. Flot, skat. Sådan, skat. Det er så flot, det der, det er. Ja, han griber dig. Er du klar? Tager du et skridt ud? Er du klar? Et skridt ud, og så lad den falde ned til ham. Han tager dig. Han tager dig. Yes! Kom, skat.